velkommen. Vi skal åbne Celestia Event Deck for Dragon's Maze. 16 kort i dækket, og så er der 15 kort i sideboard. Ja, 16 kort i dækket. Fuck. Der er 60 kort, mener jeg. Det er meget lidt. Der er ingen forskel på 60 16 kort. og 60. Nej, der er overhovedet ikke. 60 kort dækket, og så er der 10 rare, og så er der 15 kort i sideboard. Sideboard-kort. Og det er Strange Celestia, og det er hvidt, og det er grønt. Så lad os da bare åbne det her. Kan du finde ud af det, Olle? Ja, jeg kan finde ud af det. Kan du gå over og lukke døren for mig? Tak. Der er ikke nogen dør. Der er en dør lige 5 meter. Kan I finde ud af at åbne det her? Det går da meget godt, det her. Så. Nu lærer jeg, hvordan man åbner et ganske normalt event. Det er mega hardcore. Ja, det er mega hardcore. Måske skulle du have haft en saks. Jeg er nok sikker på, at det er svært. Så tager vi her. Dragon's Maze står der. Så fin Celestia farve. Celestia. Så åbner vi den op. Så skal vi se, hvad for en tanden vi har fået. Vi har fået en... Serious. Ja, serious. Tand. Der. Serious. Ja, så falder lige ned. Så har vi her. De har den her papting, vil man sige. Ja. Vi har sideboard. Nej. Væk med hænderne, okay? Væk med hænderne. Så har vi Dragon's Maze, Strange of Celestia. Og så har vi Player's Guide. Så lad os starte med sideboard. Skal vi bare starte med sideboard? Jo, det gør vi. Vi tager sgu starte sideboard. Det er det kaldes et biteboard. Vi har 3 dreads, deliverings, range, 4 pacifisme, Sundering Grove. Der er 3. Der er 3 af dem. Og vi har 4 Kentaur healer. Nå! Lige meget. Og så har vi en Rope Passage. Ja, du kan bestille 4 tab, og så kunne du en robo eller natur. Ja, det ser da. Det er okay. Som et fint sejt. Så vi lige se. Så den der. Så skal vi se den. Så tager vi lige her. Der. For hende siger du. Så tager vi med vores dæk her. Skal vi lige tage plastikken. Flytter. Ikke med dig. Vi har først 2 Doomed Traveler. Vi har 2 Vichugashi. Skal vi lige høre den der? De er lidt både, de her kort, kan se. Vi har en med Champion Lamphold. En Wayfaring Temple. Også en rare. Skal vi se dem. Ordric Master of... kan man se dem? Master Tactical. Ja. Guys Honored Monk. Vi har 2 Rancor. Faktisk rigtig dejlige kort. Rigtig dejlige kort. Vi har 4... Den er sgu da ikke rare, vel? Raider Reflection. Jamen, den står rigtig god. Står rigtig god. Vi har... Hvor mange har vi? 4. Vi har en Tackle... Ja, den hedder et eller andet. Ja. Den kunne ikke for i hvert fald Videre. Vi har 4 Call of the Conclave. 35. 4 Celestia's Charm. Se 35. Celestia's Charm. Vi har hvor meget her? 3 Lingering Souls. Hvad er sådan noget sort flashback der? Jamen, det er fordi, der er alt muligt lækkert i. Vi har Rootborn Defenses. Vi har Parallel Lives. Advent of the Worm. Det er vist Wrath. Nej, det er Vi ikke. har Growing Ranks. Increasing Devotion. Ja, det er der forstås. Vi har 4. The Warming Worlds. Ja, tak. En Google Shrine. Hvorfor? Fordi der er sort flashback i de der Lingering Souls. Vi har en Grow of the Guardian. What the fuck? Det Det er et godt kort. Ja, Celestia's Skullgate, og så har vi bare Det der. Og så har vi et. sort lol. Jamen, det er jo fordi, du spiller med The Warming Worlds, og så kan du flashback, ikke? Så det var det. Det ligner da et ret stabilt dæk. Vi putter det hele sammen igen. Ja, men det var alt for i dag. Alt for i dag. Ja, hej hej. Hej hej.